Morgen, så er det lørdag. Der er gang i torvet her til morgen. Vi har lavinekursus, haft lavinekursus sidste par dage. Så folk tjekker ind her, og de skal op, og man bare sige, at de har fået det vildeste forhold, ikke? Det er sneet alle dagene, undtagen den første. Nu skal de op og finde dukker. Jeg er ikke selv med på det. De skal herind i butikken og hente Emmas ski, for de har fået bindinger på. Så lad os gå ind og få fikset det. Der er jo sindssygt mange mennesker. Bonjour. Have some skis? Yeah, wait. It's the small ones, the gold skis. Oh yeah. Yeah, it's those in there. Oh, I need to pay. I didn't pay yesterday. Yes. Alright, see you guys. Alright, see you, thank you. Bye. Det er så vildt, der er så mange mennesker altså. Nå, vi har fået Emmas ski. Der er kommet nye bindinger på. Det er faktisk en ny ski. Og det at se, ikke? Som om det klarer en lille smule op derude i horisonten. Altså, det er en fantastisk dag, ikke? Jeg tror faktisk, vi skal op. Vi skal lige have alle de der lavinefolk op, som er på kursus, før vi skal op, fordi jeg gider ikke stå i kø nede ved liften. Så må vi bare køre det nederst hernede. Det er det. Få noget morgenmad. Vi ses.